Hej, mit navn er Jeff Rasmussen. Jeg er administrerende direktør i Ubivox. I den her video vil jeg fortælle jer om, hvor nemt det er at flytte fra vores eksisterende platform over til vores nye platform. Processen foregår ved, at I modtager et nyhedsbrev fra os, hvor der er en masse forskellige information omkring vores nye system, og i den her mail der er der et link til en formular. Inde på den her formular, der skal I bare indtaste jeres informationer, CVR-nummer, navn, mail og hvad kontoen skal hedde. Så har I faktisk allerede adgang til vores nye system. Og inde i vores nye system, der er der en smart funktion, hvor man kan flytte alt sit indhold fra vores gamle platform over i den nye platform. Det man skal gøre inde i den her formular, det er, at man skal bare indtaste sit brugernavn og sit kontonavn, og så en API-nøgle, som man genererer inde i vores gamle system. Det er ekstremt nemt at gøre. Der vil selvfølgelig være en guide til, hvordan man gør, og man kan også altid spørge os om hjælp, hvis man er i tvivl. Vi forsøger naturligvis at guide jer så nemt og så godt som overhovedet muligt. Når jeg indtaster den her information, så det man så skal gøre, det er faktisk bare, at man vælger det, der hedder datafelter over i vores gamle system, og kobler dem sammen med nogle nye over i vores nye system. Hvis ens gamle datafelter ikke nødvendigvis står her, så skal man ikke være bange eller i tvivl, fordi det hele kommer automatisk med. Så trykker man bare sæt i gang, og når den her proces den så er kørt, så har man faktisk flyttet alt sin data fra den gamle platform over i den nye platform. Det er nyhedsbreve, det er statistik, kontakter, lister, datafelter, det hele. Det er sindssygt nemt og lige til. Det eneste man selv vil skulle gøre i den her proces, det er, at man skal selv oprette sin bruger igen. Vi vil gerne have, at vores kunder aktivt tager stilling til, om en medarbejder fortsat skal have adgang til det nye system, og det er naturligvis for at sikre, at det er de rigtige mennesker, der har adgang til den her nye konto. Vi har oplevet, at kunder ikke nødvendigvis altid får slettet gamle medarbejdere, og det kan man jo få ryddet op i netop nu. Det andet, man så vil skulle gøre, og den sidste ting, det er, at man skal opdatere sin tilmeldingsformular. Det kan vi desværre ikke koble sammen, men det smarte ved det er, at vores tilmeldingsformular i vores nye system er meget mere intuitiv og nem at bruge, fordi det fungerer via en iframe. I vores gamle system var det via en HTML-kode, men med den her iframe, der fungerer det simpelthen sådan, at hvis du laver en opdatering, eller I laver en opdatering senere hen, så vil det også stå igennem på jeres hjemmeside, uden I aktivt skal gøre noget. Det er ekstremt dynamisk og virkelig smart, synes vi selv. Når så du har fået flyttet dine data til det nye system, og dine formularer og brugere er opdateret, jamen så kan du sådan set bare gå i gang med at bruge det. Du må også gerne teste i en periode, fordi den her flytning af data, den kan man initiere flere gange. Så det betyder jo faktisk, at du kan sidde og teste det nye system, samtidig med, at du stadigvæk har dine primære udsendelser via 1.0, indtil du ligesom er komfortabel og er klar til at flytte. Det, der selvfølgelig er vigtigt for mig at sige, det er, at som altid, så er vores support til rådighed, hvis I har spørgsmål eller problemer, som I gerne vil have løst, men så skal I jo endelig række ud til os via vores supportadresse eller via vores chatfunktion. Som du også har kunne læse om i det nyhedsbrev, du har modtaget, så har vi også designet en række flyttepakker til de kunder, der ønsker hjælp til selve processen, men det er også vigtigt for mig at understrege, at det er noget, I aktivt nemt kan gøre selv.